Hej så meget velkommen til. I dag der sidder jeg inde på en ny server, den hedder Gamecraft. I dag der sidder jeg sammen med en ven, der hedder Nikolaj. Vi skal spille herinde, det er pøssen. Vi er startet rigtig godt ud. Det er Tobias i hvert fald med 10.000. Som jeg allerede har brugt 6.000 af. Ja. Det er han ikke ret stolt over. Det brugte jeg på den her celle og alle de sheets. Se, ren vagtgear. Kan du så lige smutte? Vagtegear. Det er så lækkert. Jeg er lækker. Ej, nej. Må jeg bede om noget mad? Du skal måske skrue din FPS lidt ned. Hvorfor? Det er en god idé, hvis man lægger. Så er det en god idé at skrue FPS'en lidt ned. Jeg lægger ikke noget. Det gør jeg godt nok over videoen, men lige online her. Det må jeg så undskylde, jeg lægger så meget. Det er lidt irriterende. Hvorfor er der 3 nummer? Det er faktisk slet ikke op der. Nå. Nå, at der er 3 år. Ja. Det er da ikke noget min vipsætte, den er. Du ved. Ja, men I må rigtig meget undskylde, at Jeg lægger. jeg lægger. Jeg kan ikke sådan rigtig godt ændre det. Jeg har faktisk... Og I må undskylde, at jeg har en lav stemme. Jeg har bare en dårlig mic. XD. Og jeg er også lidt snottet. Nej, læg det der tilbage. Rip. Damn. I say rip. Så tæt på, var. Det er bare lidt dumt at holde skoene i hånden. Ja. Jeg kan ikke lige se, om der er nogle vagter inde. Det ved jeg ikke. Jeg skal op og have Iron Gear. Jeg elsker Iron Gear. Ej, ved du hvad, jeg tager mit vagtgear på. Lad være med det. Jeg er godt klar over, hvor nemt der kan komme en vagt ind. Rigtig nemt. Ja. De kommer så tidligt om morgenen, de kan. Eller efter skole, efter den dag. Du ved. Så tidligt Nej, de kan. jeg ved ikke. Så gider du ikke hellere miste dit Iron Gear. Jo. Jeg går også lige ind og... Jeg går også lige ind og får lavet noget... Raven Gear. Iron Gear. Jeg skal bare lige vide, at jeg er fra Tyskland. Wow. Det er bare lidt dumt, så man kan sige midt i en video, du bare vil ønske, det bare blev helt tiden vildt god, og den var vildt god og sådan noget, og så kommer det der med, at han siger... Mindgaming, er han vagt? Hvem? Jeg skal flække Mindgaming. Skynd dig op og få noget Iron Gear. Er han vagt? Se, hvad gear. Er han vagt? Ja. Han er i hvert fald vagt gear. Så lad mig få dit mega OP vagtgear, fordi jeg elsker PvP. Jeg tror det også, jeg gør det. Må jeg bede om G-apple? Et G-apple? Ja. Skynd dig. Det er faktisk ikke regnet med, at jeg skulle nakke en vagt i den her episode. Så skal jeg skrive lidt minigame. Ikke have rammet på for solen. Han er lige heroppe. Se. Ikke. Se, han er vagt. Okay, er du klar? Må jeg bede om G'er? Har du dit vagtgear? Ja. Okay. Prøv at vent. Nej, vi skal ikke have det på. Wow, lægge. Ikke have armor på, vi skal bare have det klar i hotbar. Jeg fjerner lige min melon. Så bare sådan der. Fjern din spade, fordi men skal Golden Apples, de er også ulovlige. Fuck, vi kommer til at miste vagtgear det her garanteret. Kom.
han er dum, hvis han får kun. Er du klar til at trykke 1? Kom, vi står herovre. Er det bare mig eller den der var aktiv? Okay, han kommer. Godt så. Godt så. Har du en enkelt seed på dig? Nej, jeg har 13. 13. Wow. Nej, det tør jeg ikke, det her. Det tør jeg ikke. Okay, er du klar? Jeg tør ikke gøre det der. Prøv at være så, hvis vi fejler. Hey, gå i den selv og lav diamond sword. Så har du for en gang skyld. Du giver en fange jo til arme. Til at arme op. Hvordan har han egentlig fået det, når han er helt ny? Han gemmer sig. Prøv lige at gå ud og tjekke, om han gemmer sig. For jeg kan jo ikke, han nakker mig bare fordi jeg siger på mig. Gå nu. Gå ud og tjekke, om han stadig er der. Ikke med, hvordan det staves i et ord. Ja, han står der klar. Men der er en vagt herude. Det er vagten, der er herude, og han står derovre. Wow. Minigaming er hans ven. Jeg ved det, det er minigaming, der har gjort det. Ja. Jeg har ikke nogen homo. Fjern det for helvede. Jeg løber op og fjerner det. Har du en enkelt seed? Nej, jeg har 13 på flikker. Kommer du? Ja. Vi er dumme. Ej, det er da kedeligt. Kom nu. Hvorfor ikke? Jeg tror, jeg tog det op. Jeg har blevet muted.
Gjorde du? Prøv lige at spørge, hvor lang tid jeg mute. Okay, 30 minutter. Ja, det er ikke så slemt. Jamen, jeg ved det godt. Jamen, alligevel. Joker. Wow, abuse. Fuck abuse, mand. Skriv abuse. Abuser. Abuse. Kæft en tøs, mand. Jailer han mig nu, og jeg... Så flipper ud på ham. Han fucking abuser, mand. Han rapper C, han rapper C, han rapper C. Ja, han er oppe i vagtgangen. Nej. Jeg skal bare op i min celle, det lige nu. Jeg vil ikke miste det her. Han står og kigger i sin ender chest. Nej. Det her, det kommer til at gå galt. Han tager et gap eller sådan noget. Super. Vagter, de har OP gaps. I know. Fuck, man. Jeg tager bare normalt Iron Gear. Og så flækker vi ham. Vi kan finde ud af det, siger du også det. Ja, kom nu. Vi er ikke tøse. Men det er han. Aha. Skal vi så ender vi så snart med at skrive Epic Noob. Han så, da vi et gaps, der begyndte han bare at skulle gå, ikke også? Han skulle bare stoppe det, ikke også? Du kan enchante dit eget gear. Han står heroppe i spawn. Det gør jeg godt lige på det der. Godt der i shop, eller var det ikke? Jo, sådan der. $10.000! Er du seriøs? Det er jo mega easy at få det der. På hvad? Du er godt klar over, at du kan købe Protection 4 chestplate for 25.000. Ja. Det er faktisk det er nok penge til super meget. Au! Okay. Jeg nakker den der fyr, mand. Stone Sword. Kom on. Nu. I got ham midt over. Jeg har ikke noget. Ammo. Nå, det var ret træls, at jeg faktisk lige skulle ødelægge det. Hvordan ødelagde han det? Fordi jeg sagde, at jeg skulle nakke en vagt, så blev det ikke rigtigt til noget. Nå. Jeg gad virkelig godt på at skyde efter ham med min bue. Nå, fuck det, mand. Han er bare en stor noob. Og sorry, jeg banner. Sorry. Hvad? Nu det er. Protomid. 5 timer! Er jeg blevet muted? Hold op. Når du er unmuted, og Freddy kommer ind. Du ved godt, hvad du skal, ikke også? Ja. Vi kan ikke skrive OK. Ja, Hashtag okay.
Og han må faktisk ikke bare djæle os, for vi beholder gearet. Ja, så jeg vil nok skrive, at hashtag OnCam med gear. Men vi kan ikke gøre noget. Så jeg skal bare til Freddy. Og så viser jeg ham den her video, og så er han færdig som vagt. Det er også bare mega fedt. Ja, tillykke! Jeg håber, han glæder sig. Er du unmuted? Er du unmuted? Fordi så skriver du, tillykke, du har lige mistet vagt, for jeg optager, ikke også? Den der, undskyld, please lad nu være. Nej, den her. Nej. Der må man nok sige, nej, den giver vi ikke væk. Alle hos. Det der, det har vi ikke på. Vi har heller ikke sådan en svær dag i hånden. Ja, det har vi overhovedet ikke, altså. Det har du i hvert fald overhovedet ikke. Så indsat. Der er ikke noget gear på. Jeg må se lige der. Der er ikke noget gear. Vi kan jo ikke svare. Vi er muted for solen. Vi kan ikke engang ind på ske. Skal også være ind på ske. Når det er, at du er unmuted, så skal du tillykke, du har lige vundet åndvagt, ikke også? Your voice has been silenced. Hvordan kan man se, hvor lang tid man er muted? Kan du heller ikke? Minimas Det er en OP, det er en OP. Minimas, han er OP. Sikker? Han er admin. Er du klar til at se? Borg, han har ikke muted dig i lang nok tid til, at han går ud af serveren. Jeg ved ikke, om vi skal alligevel til snart slutte af. Jeg kan jo ikke droppe. Jeg ved ikke, hvor du er. Dele. Jeg har droppet. Jamen, så jeg gider ikke droppe så. Okay. Dele mig så. Nakker jeg. Ha! Hey. Hvad er det? Jeg kan jo fucking ikke droppe, hvis det er altså. Han er fucking inde. Ej, men come on. Kig nu hen. Hvor er han? Og i min. Er han? Jeg ved. Så nu har jeg droppet min arm, og er du så glad? Jailer du mig nu, altså? Hej, Minimas! Så, nu er meget bedre. Hvis han muser. Han må faktisk ikke engang jaile os, når vi har droppet, ikke også? Ja, for jeg har droppet. Jeg vidste en chest shot, eller hvad det hedder. Nå, men skal vi slutte af i sporene, mens vi er muted? Hvad? Get PvP? Kom i spawn. Slutter vi af. Nej, jo, det kan vi godt. Men inden vi slutter af, skal vi ikke så lige gå ind på Get PvP og så lige... Og det kunne vi lige vise skråstregs. Server Kids PvP. Nu lige vise det, inden det er, vi slutter af. Det gik rigtig godt. Freddy er han.
Freddy. Du skal fucking vise ham videoen. Hej. OMG, hans face er scary. Ja. Du kan søge skorstræk kids. /kids /bb. Hvis du så ikke er et andet rank. Så har du alle de her ting, og så det er egentlig bare komme lige ud. Jeg kan også købe VIP rank herinde. Jeg har så valgt at købe det ind på prison, men... Kom så, tager vi den lille kamp. Er du klar? Jeg har ikke sagt, at jeg er klar på helvede. Men okay nu. Nej. Nå, kom lige over Vi ses. spawn til mig. Jeg vil lige sige farvel sammen med Freddy. Så kan vi lige stå her og kigge på ejeren af alt. Så. Vi slutter af her. Nej, Så herovre. kan vi se på Freddys bagdel. Nå. Herovre. Vi slutter af herovre. Ja, kom on. Så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med alle sammen. Kunne I lide videoen, må jeg meget godt smide en like. Kunne I ikke lide den, smide en dislike, skriv noget i kommentar for. Ellers så er det slut for mig. Ses. Hej hej.